Og så er vi i gang i et interview her med vores 3 debutanter til dagens træningskamp mod Rødding. Kan jeg se, at der er også et par af de gamle der rigtig gerne vil lave interviews. Men Kønte, vi starter med dig. Hvordan synes du, kampen gik derinde? Jeg synes, det gik fint nok. Vi skulle nok lige have scoret en bats eller 2, og jeg skylder også en til Arnold sidst. Men jeg synes sgu, det gik udmærket. Luka, debut, og så kaldte jeg det debut som anfører også, men det påstår du hårdnakket, det er det ikke? Nej, det er ikke første gang, jeg har anført på, kan man sige. Fint tilbage debut. Og Thomas, ligesom de 2 andre, nye i klubben her, og så første kamp. Ja, men jeg synes egentlig, at det går godt i løbet af kampen. Vi overholder egentlig vores aftaler i løbet af hele kampen, og vi har nogle chancer, som vi egentlig skal score på, og jeg synes, det havde ikke været ufortjent, hvis vi havde gået med sejren i dag. Og nu kan vi jo tage et spørgsmål, som I sådan lidt alle sammen kan svare på. Hvordan synes I, at nu er det jo så ikke nyt for dig, Luka, at komme til Brøndum, men hvordan synes I, at I bliver taget imod herude? Altså, jeg kan jo sige fra min side, det tror jeg også, man kan sige fra Køntes side af, at vi bliver taget rigtig godt imod herude, og taget imod med åbne arme, og det viser bare, hvor godt et fællesskab der er her på holdet. Ja, det er nogle gode gutter. Enig. Og så hvad nu det hedder, skulle vi have spillet igen på søndag, men det kommer vi ikke til, men vi skal snart til at have scoret nogle mål. Hvad siger I? Bare vent. 3 basser fra Brøndby næste gang, det kan jeg næsten godt love. Det er ordentligt. Vi gemmer målene til sæsonen. Det er et klogt valg. Tak til jer. Selv tak.